I Aarhus forstaden Viby ligger boligforeningen Aarhus og omegns store boligbebyggelse Rosenhøj med i alt 840 boliger fordelt på 27 blokke. Denne lille droneoptagelse giver et hurtigt snapshot af, hvilke renoveringsstrabasser bebyggelsen har været igennem på sin rejse til en helt ny identitet. Spændende arkitektur og variation på de nye facader. Helt ny infrastruktur med have- og vejanlæg og tilpasset nybyggeri af blandt andet 22 rækkehuse løfter området og skaber tryghed og minimal kriminalitet i bebyggelsen. Filmen viser de ydre bygningsforbedringer på dette enorme renoveringsprojekt. Men projektet indeholder faktisk også mange andre aspekter. Der er skabt rigtig mange arbejdspladser og plads til integration af lokale mennesker via kreative sociale initiativer. Og byggeopgaven har skabt helt nye rum og rammer for fællesskab og energi mellem områdets beboere, håndværkerne og lokalsamfundet. Hvis du vil høre mere om samarbejdet, planlægningen og gennemførelsen af denne spændende opgave, deler vi gerne vores viden og erfaringer.